Ja, så står vi her, eller det vil sige, jeg står her og er noget klar på at tage ham væk, der tømmermesteren fra Harlev, når han nu kommer her på hans Cannondale Lifty. Yes! Så kommer han. Det bliver ikke for børn, det her. Det bliver crazy. Det er... Han kommer nu. Jeg skal bare lige være lidt tålmodig, fordi der kommer han. Kan man se ham oppe i toppen? Der kommer en cykelmyg. Det går faktisk hurtigt hernede, hvis man kan fornemme det lidt. Det går snappy. Ja. Det er sgu godt kørt. Woohoo! Det er frisk kørt af tømmermesteren. Han er crazy. Vi filmer ham lige. Han er crazy. Vælget du! Røg du af? Hvad brækkede du noget? Brækkede du noget? Hvad? Vi stopper.